her står dit navn ved siden af Susanne, Birgitte og Anne. Jeg har søgt, hvad kunderne lige godt kunne tænke sig i deres kaffe. Sådan, så det ikke bare en kaffe latte, men en kaffe latte med lidt eller meget mælk, eller kold eller varm, eller hvordan folk gerne vil have det præcist, ikke? Værsgod. Vi er, fordi at Saxe 4x27 har siden 2009 arbejdet intensivt med at forbedre servicen, både i vores eget selskab, men også i branchen som helhed. Og vi mener, at det her initiativ er en fantastisk måde at få kunderne til at udtrykke deres ønske om at få bedre service i taxibranchen. Projektet NICE går ud på at skabe service og oplevelser på en helt ny måde. Vi kender allerede det med kerne, at vi skal kigge hinanden i øjnene og sige pænt goddag, men det er jo ret beset ikke det, som vi går hjem og fortæller om. Det vi går hjem og fortæller om, det er, når vi har fået mere end forventet. Når vi har fået en oplevelse, som vi ikke regner med, så går vi ud og deler, og det er det, vi skal være rigtig dygtige til i Danmark. Giver på giver. Vores unikke løsning er verdens bedste til service. De valgte Café Moskva. Café Moskva serverer kun øl, vodka og billig russisk champagne. For mig er det vigtigt, for det første jeg laver, at det bliver bedre og bedre og bedre. Jeg er ikke så dygtig i dag, fordi jeg kan blive bedre end nu. Det vigtigste er, i alt det her arbejde, det servicemanifest, som er i gang med at blive lavet. Det er ikke færdigt, og det kan være, at det aldrig bliver færdigt, fordi det er noget, vi skal diskutere løbende. Hvad der er godt i dag, er ikke noget, vi skal godt i går morgen, men det er vigtigt, at vi får det på plads og bliver enige om, hvad der er god service. Anne, du spurgte her, kan vi sige, er det okay, at jeg kommer ind i barnfødder? Ja, vi er jo trætte af det der med vision og mission og alt det der corporate, undskyld mig, bullshit. Som der er alt for meget af. Altså, vi vil være meget mere autentiske og transparente. Det niveau, vi sådan samlet set som land skal løfte os op på, der tror jeg faktisk, at servicebranchen har en kæmpe stor mulighed for at spille den rolle som frontrunners, som forløberne, der i virkeligheden skal vise alle de andre vejen til, hvordan fanden er det, vi skal løfte os til et niveau, hvor kan man sige, vores sådan, den måde, vi er over for hinanden på, altså vores flinkhedsniveau, at det står mål med det høje lykkeniveau, vi har. Det her, det er det, der gør, at oplevelsen bliver nice. Omar, han gør oplevelsen ekstra nice. Fordi han tilfører den emotionelle værdi. Would you like a beer? And I said, no thanks, I'm fine. And they said, okay, so. And I was really running after them. Vi mangler i Danmark nogle top 5-stjernede hoteller, hvor servicen den også svarer til det, udenlandske gæster forventer, og de møder i udlandet. Og jeg håber, at sådan en som Steam kan være med til at højne i hvert fald den del af serviceniveauet. Og inspirere os andre til måske at løbe lidt hurtigere en gang imellem. Det handler meget om at gøre de her ting, som egentlig er stationære, til noget levende. Og jeg sagde bare til hende, tillykke Celine. Du bliver den sidste kassedame nogensinde. Det er ligesom at køre den sidste sporvogn. Folk kommer til at spørge dig om et par år, hvordan var det at køre de der barke? En kontinuerlig proces, og derfor er det jo også dejligt at komme til en konference som den her, som kan være med til at give nogle nye input og være med til at give lidt optimisme og faktisk også nogle data på, at vi kan se, at det er noget, der rykker. Men vi ses i hvert fald lige til. Tak godt.